Mit navn er Frederik Cornelius. Jeg er 19 år gammel. For mig er det vigtigste at kunne give den fedeste koncertoplevelse. Til trods for sin unge alder på blot 19 år, er Frederik Cornelius landet på udenlandske hitlister sammen med velkendte kunstnere som Bruno Mars og Ed Sheeran. Og i Danmark har han blandt andet varmet op til navne som Minds of 99 og Hjalmar. Hans musik er også en lejende blanding af mange forskellige genrer. Alle med bund og toner, der henleder tankerne til det velkendte band The Beatles. Og det er ingen tilfældighed, da han er meget inspireret af dem på mange måder. Både musikalsk, men også af deres autentiske lyd, hvor små fejl godt kan komme igennem nåleåret. For Frederik Cornelius er det netop det, der gør, at musikken bliver levende og nærværende. Jeg spiller rockmusik, jeg spiller lidt popmusik, lidt singer-songwriter-musik. Sådan set, jeg har valgt at gå den musikalske vej og prøve at drive det her som min karriere og mit liv. Det er mere, fordi jeg føler mig lidt mere kreativ og fri ved, at jeg kan skrive og udgive og lave musikvideoer og lave alt det, der skal laves, når man skal have en sang ud. Og så tage ud og spille koncerter. Jeg synes, det er noget af den fedeste oplevelse at stå på en scene og få folk til at have det godt. Jeg begyndte at lave musik tilbage i 2016, efter jeg lige var stoppet i 9. klasse. Og der havde jeg en masse ting, jeg gerne ville prøve at skrive. Jeg havde nogle idoler som The Beatles, Paul McCartney og den slags. Og jeg prøvede meget at blive ligesom dem, og det kunne være fedt. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at eksperimentere med at skrive nogle sange. Og det gjorde jeg så, og så et par år efter, så begyndte jeg så også at udgive dem. Og det har betydet rigtig, rigtig meget for mig, at jeg kunne få mine tanker og følelser og forskellige ting ud på papir og på noget musik, man kan høre. Det er lidt anderledes at skulle vise det ud til hele sådan, verden, men på en eller anden måde er det også en slags selvterapi at udgive musik i sidste ende, hvis man har haft nogle følelser. Oftest, når jeg skal skrive en sang, så er det ikke fordi, jeg går ud bevidst for at skrive en sang. Jeg prøver ofte, hvis jeg har haft en måske dårlig dag, eller jeg har haft en vild oplevelse, så går jeg ud og sætter mig med min klaver eller guitar, og så synger jeg en masse ting lige pludselig, og så giver de ord, jeg synger, mening, og så skriver jeg dem ned eller optager det. Og så det sidste, så uden jeg har tænkt over det, så har jeg måske skrevet en hel sang, som handler om et emne, uden at jeg faktisk tænker på at skrive om det emne. Så det kommer meget ud af det blå. Alle mine sange, jeg har skrevet og udgivet indtil videre, har hovedsageligt været engelsk. Grundet at jeg føler, det er lidt mere privat at synge på dansk på en eller anden måde. Nu er jeg langsomt begyndt at skrive på dansk, men engelsk er nok mere det sprog, jeg kan bedst udtrykke mig på for tiden. Allerede tilbage i 1. G, hvor jeg var 16 år, begyndte jeg at spille rigtig, rigtig meget live rundt omkring hele Danmark. Og det har været det, jeg har gjort de sidste 3 år en del. Og det var også meget anderledes med at skulle ud hele tiden på steder, værtshus, spillesteder og spille, hvor at mine andre venner har været meget sådan, så de holdt fest en gang om måneden. Og jeg var ude hver weekend og skulle høre på fulde folk hele tiden. Så det har været meget
specielt og meget lærerigt at tage ud og spille live i så ung alder, hvis man kan sige det sådan. I sommeren 2019 var mig og mit dygtige band ude at spille en masse byfester og festivaler over det hele. Og der opvarmede vi for nogle store navne som The Minds of 99 og Hjalmar. Og mange andre fede kunstnere og bands, som gjorde det enormt fedt. Og det har også været en kæmpe oplevelse at stå på de der helt store scener i Danmark, som man jo i sidste ende gerne ville. Ikke? Det var en helt vild oplevelse at stå foran 2600 mennesker og skulle hoppe rundt og skæve sig til en masse rocknummer og give den gas. Så det er noget, jeg vil huske i lang tid, de første par store shows, vi har spillet. If I should go, I'd go with you. Down to the ocean, not feel blue. I feel your hair slip through my fingers. When nighttime comes, my heart lingers for you. For you. Det man allerhelst tror jeg vil opnå som frontman eller sanger, det er nok det der at kunne være så tæt på publikum som muligt. Og det er vi langsomt begyndt at kunne opnå, når vi er ude at spille på festivaler og sådan noget. Med at kunne få hele publikum til at synge med og have det fedt. Det er jo det, der er den oplevelse, man vil give til folk, når de er ude at høre en. Ikke? Så den der interaktion, den har vi virkelig gået efter at få helt ud, så man kan mærke vores musik i folk. Find it, which I might do. I share it all only with you. Når jeg udgiver en stykke musik, en plade, en single eller hvad jeg udgiver, så bruger jeg det meget som en slags trailer-reklame til, at man skal komme ud og opleve mig og vores band live, for at få den rigtige oplevelse, hvor der lige pludselig kan opstå en solo eller en eller anden vild ceremoni. Så jeg bruger det meget som en slags teaser at udgive musik. Jeg synes, i popmusik i dag, der er der meget fokus på, at alt skal være så perfekt, og det skal være så autotunet, og der må ikke være nogen fejl. Så i det musik, jeg prøver at lave, der ikke fordi der skal være fejl, men der synes jeg, at man skal virkelig kunne få den rigtige menneskelige oplevelse af det, man hører og lytter til. Så altså, hvis der er et trommeslag, der lige er lidt ude af rytme, men alligevel at det ikke gør noget for sangen, så synes jeg ikke, det er noget, der gør den store forskel. Det er det samme som for eksempel The Beatles. De var jo heller ikke perfekte i det, de lavede. Og det er også derfor, man hører sådan noget i dag, og det er også det, jeg går efter. Og blive hørt mange år endnu. Fuglene flyver rundt i evighed. Flokkes ad, følges ad på samme tid. Hvad vil der ske, hvis vi faldt en dag og slog os lidt? Vil du stadig væk følge med? Frit fald er en af de første sange, jeg har skrevet på dansk. Det er en sang, der skulle lyde meget som det, der er meget populært i den danske musikscene for tiden. Så det er lidt en parodi på den danske musikscene. Men alligevel meget en melankolsk og hyggelig sang, som jeg har skrevet. Det er gået galt. Vi kunne ikke vinde. Hvad vil der ske, hvis vi faldt en dag og slog os lidt? Vil vi mærke kærligheden? Vi laver frit fald uden at åbne hænder. Den minder lidt om en anden sang, jeg spiller, der hedder Birds, som jeg har udgivet for nylig, som også er ret melankolsk og handler om alt det, der sker mellem mennesker, privat, både kærlighed og venskab, set udefra fra et fugleperspektiv og et fiskeperspektiv. En meget melankolsk sang. Birds will fly up above the clouds. They don't know
what we are going through. Birds will fly up above the clouds. It's up to us what we should do. And I know that we had problems in the past, and I know that we could find a way to last. We both know that the time is so short, so let's make some reason. Den er lavet efter mine egne præmisser på den måde, at den er meget nær, når man sidder og lytter til sangen med høretelefoner på. Så kan man næsten føle, at jeg sidder der lige ved siden af. Hvilket så er sådan, at der ikke er så mange effekter på, og det er meget akustisk, som hvis du var til koncerten. For nylig skrev jeg sangen No One Wants To Die, som er en meget, meget trist og sørgelig sang. Lidt emo-agtig. Men det er en sang, som handler om den her pige, som har den her virkelig, virkelig gode facade og skjuler alle sine følelser for andre. Hun går igennem en masse dårlige ting, men det er der ikke rigtig andre, der kan se på en. Og hun er også meget bange for, at lige pludselig skal hun dø, og der er ingen, der ved, hvordan hun har haft det hele sit liv. Det var en sang, jeg skrev, da jeg reflekterede lidt over, hvordan man måske selv har haft det, da man var lidt yngre eller noget, og man har gået, og ingen andre vidste, hvordan man rigtig havde det. But she never has to stay behind. Among the others who don't know that it was all meant to be. Tilbage i 2018, der udgav jeg en single, der hed Tonight. Den blev hurtigt opfanget af nogle playlister og nogle forskellige blogs i udlandet, f.eks. i Asien, i Japan. Og nu er det så udvidet sig til at være meget i Kina og England og Tyskland og forskellige steder. Ikke så meget i Danmark, at jeg bliver hørt, men det er meget over det hele verden. Hvilket så også betyder, at jeg er meget ude at rejse og skal ud og spille i udlandet og turnere. Det er værst. Min oplevelse, når jeg har spillet udlandet, har været, at folk har været mere interesserede i, at jeg kommer fra Danmark, og det er den stil, jeg har, også fordi på den danske musikscene på nuværende tidspunkt, der er det meget elektronisk præget musik, der er oppe at køre, så når man lige pludselig kommer med noget akustisk og lidt forskelligt, så er der også mange i udlandet, der lige pludselig synes, det er ret fedt. She knows she's gonna die. Her for nylig blev jeg tilføjet til en stor kinesisk playliste, hvor jeg lå ved siden af kunstnere som Bruno Mars og Ed Sheeran, som helt klart er den der drengedrøm, man altid har haft. Og det har så endt ud i, at jeg nok skal derned og spille her snart, hvilket jeg er super spændt på. Det er også lidt nervepirrende, da det er så mange mennesker og et meget, meget stort marked. Men det er også en oplevelse og noget, jeg ser frem til. Inden for de næste 2 år, der kommer jeg nok til at flytte til udlandet for lige at opleve lidt andet end Danmark. Og så også glæde mig lidt mere til at komme hjem på et tidspunkt. Men også for at kunne fuldføre den drøm, jeg har med at kunne leve af min musik. Da der er lidt andre præmisser og vilkår ved at kunne have lidt flere penge i f.eks. Østeuropa.
Og derfor vil jeg kunne være mere fri til at kunne indspille og gøre alt det, jeg vil. Og jeg vil selvfølgelig også gerne lære en anden kultur at kende og se lidt mere af verden, for jeg interesserer mig også virkelig, virkelig meget for historie og kultur. Maybe I belong to myself, I can't rely on myself anymore. And maybe I've been saying things that I wish for. Hvis jeg skulle kigge 5 år frem, så ville jeg helt klart gerne kunne leve af min musik fuldt ud og kunne bare producere så meget musik, som jeg havde lyst til, uafhængig af de helt store pladeselskaber. Det der med at kunne være fri og kunne udgive det, man havde lyst til, at kunne sige, hvad man ville, uden at det skulle justeres og laves perfekt, det er nok drømmen for mig. So